Der er mange. Hold da kæft. Det er små unger der. Ja, 2 unger. Jeg tager en video. Det er jo fandme da mærkeligt. Ja. Gud, jeg blev sgu da helt forskrækket. Kan du ikke godt forstå det? Jeg tænkte, hvad fanden foregår der? Hold da op. Det er 10 zoologisk have, det her. Det er sgu godt nok. Hold da kæft. Det er 3 unger. Ja. De er store. Ja. Hold da kæft, hvor er de store. En flot fugl. Ja. Hold bare nu så. Hvad?